Jamen, jeg hedder Malene. Og jeg hedder Ulrik. Og så har vi Johanne, der bor her også. Hej. Og jamen, vi bor her i Egå Marina. Og her er vi flyttet ned i oktober 2019. Efter mange overvejelser og store spring. Ja, store beslutninger, der skulle tages. Vi havde et hus ude i Haslager og boede ganske normalt, ligesom alle andre, med hus og bil og have og hvad der ellers hører til. Så fik vi en dag en sejlbåd. Ja. Det var ligesom der, det galskaben startede. Ja. Jeg fik den perfekte sommer at starte ud med i sommeren 2018. Ja, det blev ret grebet af det med sejlbåd også. Ja. Jeg synes måske, vi fik brugt båden lidt for lidt i forhold til med hus og have, der skulle holdes og det hele. Så, ja, som heller ikke interesserede os voldsomt meget, egentlig. Ja. Ja. Det var ikke lige havemenneskerne, man ved af. Så i stedet for at skulle bruge weekenden på at klippe græs og klippe hæk og lugekrudt og alt det, jamen så var det nemmere at bo på båden og få alle de gode oplevelser, der følger med at bo på båden. Ja, jeg tror også noget af det, der var, det var, at det blev lidt et hamsterhjul med hus og arbejde og hvad der nu hører sig til. Og så snakkede vi meget om det her med at vente med at gøre alle tingene og skubbe dem til, når man engang bliver gammel og går på pension og opfylde alle drømmene til den tid. Det var vi måske ikke sådan helt vildt tilhængere af. Vi tænkte, at det måtte gerne være nu her, mens vi var friske og kunne få noget ud af det, så for ligesom at komme ud af alle de der comfort zones, man nu er i, så gik vi og legede lidt med tanken i noget tid. Der var jo faktisk langt fra tanken til beslutningen, den bliver taget. Så det var nok det sværeste, det var at tage beslutningen, fordi der er jo mange ting, man skal tænke ind, også når man har børn. Og så fik vi solgt vores hus, og vi havde stadigvæk ikke nogen båd til at bo i. Vi havde en Maxi 84, det kunne vi ikke lige forestille os, det var der, vi skulle bo. Så vi var rundt og se en masse både. Både i Sverige og Holland og her i Danmark. Og blev sporet mere og mere ind på, hvad det egentlig var, der betød noget for os, også som familie. Fordi et var, at indretningen, men også at vi ligesom også kunne forestille os, at vi skulle bo her sådan hver dag. Ikke bare i sommerferien. Så der var også noget med komfort, som blev mere og mere tydeligt for os, hvad vi egentlig lagde vægt på. Stor højde var ret væsentligt for mig. Ja, det var meget vigtigt for dig. Altså, de første par både ude at kigge i. Det første, jeg gjorde, det var, at jeg slog ud, når man kom ned i båden. Så det, der er mange ting at tage hensyn til, altså, at man fysisk kan være i. Ja, og indretningen også. Og så er det jo mavefornemmelse, ligesom det er med alt andet. Ja.